spicy taquitos. En virkelig småsød, men også virkelig lækker ret. Jeg starter med at stege løg og hakket kylling af på en pande. Så tilføjer jeg alle mine krydderier, lidt fint hakket jalapenos og en smule hønsebouillon. Og nu skal den her fars, som også bliver fyldt i taquitosene, samle sig. Jeg ruller fyldet ind i en mini tortilla med revet ost, og så ruller jeg dem stramt. Jeg pensler dem med en lille smule neutral olie, og så skal de bare i ovnen, indtil de bliver gyldne og sprøde. Nu er min taquitos færdig. Ej, de ser gode ud. Perfekte og gyldne og sprøde, og indeni er der altså et cheese pool, der vil noget. Jeg har lavet en kold jalapenos sauce til. Den får du også opskriften på en anden dag. Ej, hvor er det godt.